Hej, jeg hedder Christoffer. Jeg er 37 år gammel. Jeg kommer fra Kirkeby af. Jeg bor i Rønne. Jeg interesserer mig meget for historie og har igennem mange år, eller en del år, søgt efter historien om vendepunktet, og den kommer faktisk her igennem de 60 år. Vendepunktets historie starter den 1. april 1966 i Kirkeby på Præstevænget 2, hvor pensionatet åbner. Her ser vi billedet fra 1966 i starten, og nu i 2026 ser huset sådan her ud, hvor det hele startede for 60 år siden i Kirkeby. Her ser vi billeder af begge artikler fra starten, hvor pensionatet åbner, og det er artikler fra både Bornholmeren og Bornholms Tidende den 1. april 1966. Den 1. december 1971 flytter pensionatet fra Præstevænget 2 i Kirkeby til Hotel Dana i Rønne i Østergade 54, hvor det får navnet Pension Dana. Bank Mikkelsen var med til åbningsreceptionen i 1972. Manden i midten var den meget kendte Bank Mikkelsen, som var en ledende skikkelse i udviklingen af forsorgen for handicappede i både Danmark og i udlandet. Og hans motto var et liv så tæt på det almindelige som muligt. Og den lader vi lige stå lidt her. Den 30. juni 1989 åbnede Kulturhuset mødestedet i pensionatet Østergade 54, hvor det var landets første kulturhus for handicappede, og et beskyttelsesrum til 200 mennesker. Og her ser vi, farverne er blevet bevaret fra 1989 af og til nu. Her ses det gamle skilt, som jeg synes, der er rigtig pænt. Her ser vi billeder af kælderen, som er et beskyttelsesrum, og var det første beskyttelsesrum for handicappede. Og der er plads til 200 mennesker, og man kan køre ned i kørestol. Her ser vi haven, hvor vi blandt andet har grillaftener og spiller fodbold og hygger os. Og her er ude ved parkeringspladsen, hvor vi kan se ind mod køkkenet, hvor der bliver lavet mad. Og her ser vi billeder af salen, hvordan den ser ud i dag. Og det har stadigvæk de samme farver. Og ja, og så er der jo billeder af mig, og jeg vil bare sige tak, fordi I så med. Og jeg håber, I har nydt det om vendepunktets 60 års historie.